Og her ved bordet, der er det Nina og Peter. Velkommen til jer. Tak. Nina, udover at I var med her i Romeo and Juliet, så har I også medvirket i et afsnit af Beverly Hills 90210. I har været på David Letterman Show i USA. I har været på Top of the Pops i England. I er med i Trivial Pursuit som et spørgsmål. Ja. Alt det her, er det held, er det tilfældigheder, eller er det dygtig planlægning, eller er I simpelthen bare genial? Ja, det er vel lidt varje. Lidt mere genialitet end andre. Men... Jeg ved, det er veldig svårt at sige. Självklart så er det veldig bra at have en vel fungerende apparat med lidt skivbolag og sådär som arbejder vel. Men jeg tror, det bare handler om, at man skal göra bra musik och vara säker på att man framförallt själv tycker det är otroligt bra innan man låter andra höra. Så jag vet, det är väldigt svårt att analysera och spekulera i sånt. Jag vet att I kommer lige direkte nu här, Peter, från Atlanta City. Och alligevel, när I ska inspela CD'er, så vill vi gärna hem till Sverige. Vi vill gärna göra det i Sverige. Är det en trygghet vid att göra det i Sverige? Eller? Men det är skönt om inte annat. När man alltid är ute och reser så mycket ändå som vi gör så tar man varenda chans för att få vara hemma. Men det känns tryggt att jobba med framförallt en svensk producent som vi gör då, för att man kan kommunicera helt utan hinder. Sådär. Nu är det ju normalt sådan att europeiska grupper, skandinaviska grupper först får deras genombrott i Europa eller Östen. Men I har taget springet direkte til Amerika, til USA. Ja, det er jo ikke så direkt, sådär, for det er første nationen, som vi åkte til, förutom Sverige, det var England, sen var det Japan, og sen var det USA, var egentlig bare tre år siden, eller sådan tre, fire år. Men det er vel vår største marknad nu, om ikke andet, og det er vel lidt prestige der, kanskje. På trods af jeres meget unge alder, I er jo ikke ret gamle, så har I allerede lavet fire albums, I har nået mere, end de fleste stjerner når på et helt liv. Er der noget tilbage at drømme om? Er der ambitioner? Nogle ambitioner tilbage, nogle drømme tilbage? Nej, men vi har vel en stor ambition at gøre dette. Vi er kreative og vil. Så tror jeg også, at vi tycker så himla mycket om at spille en skivor også. Vi kunne sikkert fortfarande hålla på at arbeta med at turnere på andre skivor, men vi har hele tiden valgt at gøre nyt. Men nu skal vi høre jeres allernyeste her. Ja. Og så jeg skal faktisk bede om at gå over til mikrofonerne her, fordi vi skal høre My Favorite Game, og hermed skal vi takke af.